Især de stressede, stillesiddende, ædende, drikkende, rygende og bilkørende deltagere i karriereræset. Frygten for at sejne stimulerede nye industrier. Årets julegave blev træningsdragt og løbesko. Skovene fik kondistier. Man løb ikke for at komme nogen steder hen, men for at overleve. Næste jul kunne man så ønske sig kondicykel eller sauna som samlesæt. En kondicykel? Ja, det var tider. Godmorgen og velkommen til, Anders Høgh Nissen. Tak. Journalist og vært på harddisken omme på radioens P1. Ja, omme på radioen. Ja. Men bortset fra det, så er du også sådan en, som går og holder øje med sundhedstilstanden i sit eget legeme, sådan helt teknisk. Du er sådan en del af den tendens, der hedder The Quantified Self, eller selvtracker på nydansk. Hvad er det, du går og gør? Altså helt lavpraktisk, så holder jeg øje især med kost, motion og også nogle gange søvn. Når jeg sådan bevæger mig rundt i hverdagen, jeg vejer mig selv hver dag og holder øje med, hvad jeg spiser. Når jeg er ude og cykle eller løbe, så tracker jeg, hvor hurtigt og hvor langt jeg har cyklet osv. Og jeg har også, kan jeg se lige nu i dag, for eksempel forbrændt, lad os se, 651 kalorier, fortæller mit armbånd mig, og taget lige over 1000 skridt. Er det sådan udmærket for her klokken lidt i 8 om morgenen? Altså nu har jeg har ikke været nede at træne her til morgen, så det er ganske udmærket. Hvis jeg havde været nede i center, så skulle det nok have været lidt flere kalorier, ikke? Når du siger self-tracking, ja. Hvad ligger der i det? Kan du prøve at folde det en lille smule? Jo, jeg kalder det faktisk også selvmåling på dansk, eller selvmål, bare fordi det synes jeg er lidt sjovt, ikke? men der ligger det i det, at hvis vi gerne vil måske leve lidt sundere, motionere lidt mere, røre os lidt mere, spise lidt bedre, sove lidt bedre, så er det et super godt værktøj at bruge apps, gadget, webtjenester til at holde styr på, hvad det er, vi gør. Og ikke mindst aflæse en effekt af det. Altså hvis man for eksempel prøver at tracke sin søvn, hvordan har min søvnkvalitet egentlig været? Det kan godt være svært, men der kan man få forskellige værktøjer, smartphone-apps, der kan hjælpe en. Og så kan man så se, hvis jeg nu går i seng på det samme tidspunkt hver dag, sover jeg så bedre? Ikke bare, hvad min mavefornemmelse siger mig, men også, hvad min smartphone for eksempel fortæller mig. Hvordan kan... Du ved jo virkelig meget om sådan det fremmeste inden for elektronik og dimser. Hvordan kan en app fortælle dig, hvor godt du sover? Det afhænger også lidt af den teknik, man bruger. Men hvis man bare lægger en app på sin smartphone, så har den jo indbygget bevægelsessensorer, accelerometer, som det hedder. Så kan man lægge mobilen under sin hovedpude, for eksempel, og så kan man se, hvor meget man har bevæget sig. Og det er faktisk et okay udtryk for, hvordan man har sovet. Det er ikke 100% præcist. Altså, det kan sagtens sige, at hvis jeg ligger helt stille, men lysvågen, så kan den jo ikke vide det, vel? Stiger op. Men ellers så er det faktisk et okay udtryk for, hvor godt man har sovet, i hvert fald hvor længe man har ligget. Vi har sådan med den her fagre nye verden med det her, vi har lige et lille indslag, sådan et klip fra en reklame, som vi lige skal se på. Lad os se det. What if instead of fearing the worst when you notice something out of the ordinary, you could identify the condition yourself? Getting the right diagnosis would save you worry. It says it's roseola. And an unnecessary doctor's visit. Rest at home, it's okay. What if you had a way to identify what was wrong right away? It says it's 103.8. A way to get all of the information you need to understand the situation. We're building a way for people to check their bodies as often as they check their email. It's all possible, and it's only the beginning. Ja, en reklame der. Som om at det var jordens skabelse, vi ligesom oplevede. Så er alle problemer løst. Men hvad er det vi, altså hvad er det for en farven i verden, vi er på vej ind i med det her? Jamen jeg sad og tænkte på, hvorfor det egentlig virker så overraskende og anderledes det her, fordi hvis man tænker på sådan noget som temperatur. Vi har jo taget vores egen temperatur, når vi har følt os sløje i årevis, og vi har brugt vægte i årevis for at finde ud af, om vi tager på eller ej. Ikke? Og det her er jo i virkeligheden bare et eksempel på, at teknologien er blevet bedre og kan mere. Så nu er det ikke bare temperatur, men måske også blodtryk, og måske kan man tage små blodprøver af sig selv og se, hvad er der for nogle stoffer i blodet osv. Så i virkeligheden er det bare lidt mere af det samme, fordi teknologien er der. Men omvendt så er der sådan, altså jeg vil sige, mangt en erotisk buttet kvinde ved jo, at det der med at kigge på nålen på vægten, og det skal man holde op med, man skal kigge sig i spejlet, og så skal man mærke efter, hvordan har jeg det egentlig, bliver jeg for forpustet, når jeg går op ad trappen. Det her, det er jo sådan en modbevægelse. Altså nu skal man måske, jeg lagde også mærke til det her i reklamen, ikke? At de ser meget bekymrede ud, forældrene, og så
nej for søren, det er bare rest at home, og så kan vi slappe af igen. Altså holde op virkelig med at tage ansvar for, hvordan man føler det, ja. Men så i stedet for at fokusere på teknologien og tallene på skærmen. Det er klart, det er ekstremt komplekst det her, og der er mange også modsatrettede bevægelser i det. Og jeg plejer altså at sige, at man skal altid følge efter, udover at kigge på tallene, hvordan man har det i maven. Og alting skal ske med måde. Det er klart, at man må ikke bare overlade alting til teknikken, og så ikke tænke sig om. Så har vi også de der situationer, hvor folk kører ud i en andedam, fordi GPS'en viser forkert. Ikke? Og sådan må det selvfølgelig ikke være her. Selvfølgelig skal man ikke være ligeglad eller dum i virkeligheden. Ikke? Du har en dims mere med, ikke? Jamen det her, det er en pulsmåler, som man sætter på her, som så taler med ens smartphone osv. Det er der sikkert også mange, der har prøvet. Og så har jeg en lille skridttæller med, som virkelig bare skal sidde i bæltet altid. Og som jeg kan tage et lille armbånd, når jeg sover, ikke? Og så tracker min søvn også, og der er masser af muligheder. Jeg må ikke have lov til at sige, så har du sådan en der skridttæller, du har, nu kan du se, hvor, nu er vi oppe på 763 kalorier, du har. Ja, 660. 660, det er virkelig... Man forbrænder noget, når man tager det er bare en varme lampe. Ja, altså, slap dog af, menneske, ikke? Altså, læn dig tilbage, nyd livet, altså hvor besværligt skal man gøre det for sig selv, ikke? Ja. Det tror jeg, at mange vil sige, nu siger jeg det så, ikke? Jo, og man skal jo ikke gøre det her partout. Altså, jeg siger jo ikke, at man skal gøre det. Jeg siger, at det er en mulighed for at gøre det, hvis man har lyst. Altså, for mig startede det, da jeg gerne ville tabe 5 kilo. Så fandt jeg ud af, nu arbejder jeg jo også på et teknologimagasin, at der var ting, der kunne hjælpe mig med at holde styr på, om jeg nu tabte de der kilo. Og så var det sådan en dejlig motivationsfaktor at se, hey, jeg har faktisk tabt mig 0,5 kilo i den forgangne uge. Jeg må hellere blive ved med at gøre det, jeg gør. Det virker. Det er ikke sikkert, at jeg lige havde kunne se det i spejlet. Og så kan det være, at jeg havde mistet motivationen. Ikke? Men det er klart omvendt, som du siger, så skal man også lade være med stress over, man måske vejer 75 eller 74 eller halvt. Og det kan man hurtigt komme til, hvis man bruger vægten. Men selvfølgelig skal man tage det roligt. Hvis du har det godt, så lad være med at bruge alle de her værktøjer. Hvis der er noget, du gerne vil ændre, så kan de her være gode. Og på den måde er du simpelthen en del af bevægelsen på vej mod selvmål. Ja, lige præcis. Ja, tak skal du have, fordi du lagde vejen forbi og ville brænde nogle kalorier af her hos os. Ja, det gik godt. Vi skal have brændt lidt nyhedskalorier.